Chico. Der var du. Hej. Har vi det godt, lille ven? Ja? Har vi det? Hvem er det, der er dernede? Hej, Bjørn. Hej. Ja? Hvem ligger herovre? Nej, der har vi Rico. Ja. Nå, nu sker der noget her. Er der noget? Hvad sker der så? Hello. Anybody at home? Rico. Hi. Hi, Rico. Hi. Der er ikke noget, Chico.